Danmark. Danmark er et lorteland. Hvis du stemmer på os, så kan vi love dig en lys fremtid. Så vil jeg stemme på jer. Hej, mit navn er Rasmus Dunn, og jeg er formand for DDT. Vi vil gerne have flere aktiviteter i skolen, så vi kan styrke det sociale samvær. Desuden vil vi opdele folkeskolen i udskoling for bedre muligheder til de bogligt udfordrede. Derved vil de bogligt stærke også få bedre muligheder for at udvikle deres intellekt. Hvad vil du sige til, at skatten blev sat ned til 35%, så Danmark blev mere konkurrencedygtig? Jo, det kunne da være hårdt. Vi vil også sætte skatten ned til 35%, så I kan få bedre råd til det her. Ved at sænke skatten til 35% vil vi skabe et mere konkurrencedygtigt Danmark. Borgerne vil få større købekraft og større motivation for at arbejde. Det vil muligvis skabe et underskud de første år, som vi vil nedbringe ved at skære kraftigt i kongehuset og militæret. På længere sigt vil det skabe et bedre og sundere Danmark. Nu stemmer jeg på de demokratiske teknokrater, og nu er Danmark blevet et meget bedre sted.